Man kan anvende VR fra designfasen til slutfasen. Man kan anvende den til reverse engineering. Man kan anvende den til opgradering af systemer. Man kan bruge det til fejlretning. Det giver virkelig stor værdi for pengene, fordi man har ikke på nogen tidspunkt investeret i noget hardware endnu. At tage VR med ind i salgsprocessen og ind i installationsprocessen, det giver den fordel, at man får tryghed for det, man gør. At man kan nå alle positioner, og man kan se det, man laver. Så dem, der skal tage beslutningen, om det er den rigtige proces, de får et væsentligt bedre beslutningsgrundlag. Man kan stå inde midt i projektet. Man kan kigge på alle parametre. Man kan gå op og se det hele i fugleperspektiv. Så kan man trykke på play. Så vil man kunne se anlægget begynde at køre. Så kan jeg jo se på, er der nogle ting, der skal ændres? Er der nogle ting, der simpelthen ikke ser rigtigt eller er hensigtsmæssigt placeret? Man kan dreje rundt, man kan bukse ned, man kan kigge op under, man kan se alting. Og det er faktisk måden, man får det valideret rigtig godt på sådan et anlæg. Det er, at man rent fysisk kan gå der. Så længe det er virtuelt, så koster det ingenting at ændre. Men når man kommer ud i det virkelige liv og skal flytte robotten 100 mm op, det koster altså spidsen af en jetjager. Her koster det ingenting.